Hvordan mener du det hensigtsmæssigt at intervenere i forhold til, hvad landmænd gør? Er det kapitaltilskud, eller skal det være det politiske påbud, eller hvad tror du, det vil virke? Det er jo et rigtig svært spørgsmål. Jeg tror, det skal være en god blanding af det. Jeg synes også, at landbruget selv skal påtage sig og bidrage til at løse den samfundsopgave der. Og man kan sige, hvis ikke de selv bidrager fra landbruget med løsninger, så vil det jo blive pålagt dem. Så jeg synes, det vil være rigtig klogt af landbruget at være proaktiv og komme og sige, her gør vi noget, som bidrager til at løse vandmiljøproblemerne, til at løse CO2-emissionen fra landbruget, til at løse til at reducere forbruget af pesticider, som er et tredje punkt, hvor der er politisk fokus på. Det tror jeg vil være klogt, og landbruget er faktisk meget interesseret i nogle af de her løsninger, så det tror jeg faktisk, at landbruget selv vil bidrage med. Men det er klart, at den enkelte landmand, når han står i et dagligt valg, så er det jo tit, at økonomien bliver meget vigtig. Man gør også nogle gange tit det, der virker. Altså hvis man har gjort det godt i mange år, så gør man også det, der virker. Ja, og derfor er det jo også noget med at lave en blanding af gode incitamenter økonomisk, men så også at lave nogle gode demonstrationsprojekter, hvor man kan vise, se her, sådan kan vi gøre. Så det synes jeg, der er nogle af de virkemidler, der skal i gang. Skal du så have gummistøvlerne på og ud og kridte jorden af, eller hvad skal du så? Det kan godt være, at vi skal det, eller også skal vi gøre det sammen med nogle andre. Altså, vi har jo blandt andet gang i et projekt sammen med Agrotech og sammen med Vestjysk Landbrugsforening, hvor der skal etableres, håber vi på, 1.500 hektar pil ude ved omkring Ringkøbing Fjord. Ikke lige sådan langs med kanten af Ringkøbing Fjord, fordi det er jo selvfølgelig også en diskussion om, hvor man må dyrke pil, sådan at det ikke generer landskabet. Men i hele oplandet til Ringkøbing Fjord, hvor vandet strømmer fra og ned til fjorden, det vil sige 50 km op til 50 km fra fjorden, ligger der jo mange marker, hvor der strømmer nitrat ned til fjorden. Og på de marker prøver vi så at få lagt nogle kornarealer om til pil. Og det skulle gerne have en demonstrationseffekt. Vi skal gerne have det her store projekt for også for optimeret høstmetoder og plantemetoder og sådan noget. Sådan at de ude omkring Ringkøbing bliver rigtig dygtige til at dyrke pil, og andre landmænd i landet så kan komme til Ringkøbing og se, hvordan de har gjort derude.